Velkommen til Skomager Masters, hvor vi skal se en 8. finale med den herre, der bliver præsenteret her. Johnny Hansen. Og det er jo Danmarks stærkeste keglespiller. Så hvordan har han så lige her i Skomager? Det finder vi jo lige om et øjeblik. Her har vi hans modstander. En rigtig Skomager-spiller. Det hedder Isak Ejtøj. En rigtig stærk spiller. Så det bliver spændende at se en kamp mellem de to. Det er en 8. finale, og det er så lidt specielt her, hvor Johnny han lægger ud. Han spiller en underhånds langbal for at prøve at lægge dæk af på udlægget her. Og det er så et format her, hvor 8 spillere fra Unionen, den danske billardunion, møder 8 spillere, som har kvalificeret sig gennem nogle turneringer til at være med i den her turnering. Og ja, for at sige det rent ud, de der folk fra Unionen, de har godt nok svært ved at klare sig, fordi en ting er, at det er super dygtige spillere, som for eksempel Johnny Hansen her, men når man går ud og spiller noget, som man ikke er vant til, så prøv at se der. Helt fantastisk stød af Isak. Der var 10 gode her. På en bal, der faktisk var lagt sort op. Så, men ideen er jo heller ikke, at unionsspilleren nødvendigvis skal vinde. Det er simpelthen bare spændende at se folk fra forskellige discipliner. Og her Johnny Hansen, der repræsenterer Kejler. Fortsat Kejler. Hvordan de kan klare sig i en skomagerkamp mod rigtige skomagerspillere. Og det kan godt være, at skomager, det er et værtsudspil, men altså de her folk, der har kvalificeret sig her, de 8, som her, altså Isak Ejtøj, det er altså rigtig, rigtig dygtige billardspillere. Det skal man slet ikke tage fejl af. Ja, forsøgte at spille en kombination med en kvart, der man holdt op, det er jo også. Ja, i skomager, det er simpelthen et spil som en kombination, der det er helt klart det sværeste. Men han fik jo trods alt 4 point. Så ligger der jo en langbal her. Ja, forsøger at lave afstand. Men se, det er jo så her, forskellen er. Man kan også se, den er jo så dækket af, den der. Og nu har jeg en rigtig grim en derude i hjørnet der. Den er bestemt ikke nem. Han tager sig også god tid her. Men omvendt Johnny der, at han ikke lavede midterstriben, det er det, man gerne vil. Altså det optimale er at lave midterstriben, og så lave enten rødt eller blegt. Midterstriben giver 6 point, og rødt eller blegt giver 4. Så det vil sige 10 point der, så er det godt stød. Ja, snedigt spillet her, Isak. Og så han får 2 point for hullet, det er jo ikke så meget, men til gengæld, prøv at se, så har han lagt sådan en flad ind op dernede ved kortbandet. Det er for eksempel meget svært at dække af på den der. Jeg spiller en forbande her. Den skal godt nok rammes godt. Flot spillet her, Johnny. Super spil. De to spillere føles pænt ad. Vi skal jo lige hilse at sige, at der bliver spillet til 70 point her. Og det er bedst af 5 sæt, eller rettere sagt, eller det er det samme som den, der først vinder 3 sæt, vinder kampen, og dermed går videre til kvartfinalerne. Så det er altså ren kup. Det er vind eller forsvind her. Ja, rød kom lidt i vejen for kvarten der. Ikke noget specielt morsomt oplæg her for Johnny.
ja, udmærket kvart af Isak. Altså det vigtigste for ham her var at prøve at dække af. Og det... Det er et spørgsmål, om det egentlig lykkes. Jeg kan godt se hvid her. Ja, og der har vi så lige nøjagtigt situationen der, hvor han laver det optimale. Han spiller langballen og får tre pinde og får også lavet rødt. Altså 10 point der. Det er rigtig flot stød af Johnny her. Ja, den er lidt tricky her. Han kan spille sådan en flad spids, hvor den kommer over fra den lange bande, hvor han selv står. Og så nærmest lige på. Ja, det er det, han gør. Den rammer han også rigtig godt her. Altså, skummer, man støder jo én gang, og så er der modstanderen. Så det gælder... det er meget simpelt på en måde taktisk. Det er at få lavet nogle point. Det er super vigtigt, og så få gjort det så svært for modstanderen som overhovedet muligt. Hold ham nede. Ja, det var også tæt på, at det havde givet noget. Det er sådan et stød, som Johnny lige lavede, det hedder blegt og mirakler. Altså, at man laver blegt, og så forsøger man at dirigere de hvide ind i kejlerne. Men... sådan kom, det er godt lavet her. 8 år. Får han dækket af her. De er fuldstændig lige. 36-36, det vil sige, de er halvvejs i første sæt her. Det er god kvalitet allerede. Det er svære baller, de får, og de scorer bare hele tiden. Ikke helt nok. Ja, den er nok ikke hård nok, eller hvad? Man må jo ikke stå direkte her i skummer. Man skal ud og komme via banden, inden der bliver scoret. Ja, smart spillet her. Han får både scoret, og det var ikke nemt. Det var ikke meget galt, han også havde lavet blegt her. Så er der godt nok lagt mange point. Og det ligger svært her til Johnny. Ja, de føles så med pænt ad. 40-40. Det er faktisk ret stærkt af Johnny. For Isak, han er altså en hård banan. Han er en af de rigtig gode. Altså ud af de 8 der hører han til i den bedre anden, Isak. Rammer dem rigtig godt. Og smart spillet her. Han spiller taktisk. Han laver de 4, ville måske nok godt have lavet lidt kejler, men han tænker utrolig meget på oplægget her. Ja, han kan måske se den hvide hernede. Men der er også tværballen her. Ja, og det er også smart spillet. Det er med vilje, han lige rammer den lidt kort her, for at få dækket af. Ja, han kan spille tværballen her. Det vil være det mest oplagte. Det vil sige, at han skal bare fri af den forreste pind. Ja, den ramte han godt. Og man kan se hele tiden, begge spillerne, de prøver virkelig at gøre meget ud af at lægge dårligt op. Det var rigtig godt spillet af Isak her.
Nu er Johnny altså 8 point bagud, og de er så højt op, så det vil være et lille problem for ham. Ja, han laver godt nok 4, men prøv at se, hvad han lægger op her. Det er alt for godt her til Isak. Alt for godt. Han ville gerne have dækket af her, så det der med, at den gik i hul, altså det giver 2 point ekstra. Han er nu voldsomt foran, 12 point foran. Mangler altså 12, og Johnny mangler 24. Det ser rigtig godt ud for Isak, selvom han ville have dækket af her. Der er en åben ball her til Johnny, men... Ej. Ja, jeg var heldig med, at det ikke var blegt, men... nu mangler Isak kun 2 point her. Det er det værste, man kan gøre, det Johnny han gjorde her. Det er altså smide rød i hullet, og det er jo fejl. Og så alle pointene går til modstanderen. Det er jo så 6 point her. Så han er helt vildt på den. Det gik jo... De stod 40-40. Og så gik det helt galt for Johnny her. Spillede ikke optimalt her til sidst. Ja, han skal lukke med en pind. Så han får ingen point her. Men det er næsten håbløst det her for Johnny. Ja, vi kan se, hvordan han prøver at dække af. Hvor rammer han den bare super godt her. Fantastisk stød af Johnny. Problemet er selvfølgelig den hvide, der ligger tæt på kejlerne. Hvis Isak kan få fat i den, så lukker han kampen. Ja, han prøver en højspids. Puha, det er ikke nemt. Ja, det blev en fejl med 2 point, men stadigvæk, Johnny han mangler 16 point. Det er meget. Ja, godt lavet. Ja. Han får så lagt pres på Johnny, han er kommet stærkt igen. Men problemet er, at Isak han mangler kun én enkelt pind her. Han kan ikke gå ud på rød, bleg eller hul. Han skal lave en pind. Ja, og der kom pinden. Superspil, han fik lavet her, Isak. Og vi må sige, Johnny han fulgte rigtig godt med, men så fik han lige en svaghedsperiode hvor, fra 40-40, hvor han reelt tabt sættet her. Så Isak han tager første sæt og fører sig 1-0 i sæt. Og som sagt, det er så bedst af 5 sæt. Se udlægget her, altså underhånds, og så triller rød over, og det ligger ligger dårligt op. Og så fik han så blegt her også. Som man kan se, allerede fra udlægget, så er der pres på. Ja, det ligner 2 bander derovre til venstre. Ja, prøv at se, det er slet ikke noget problem for ham at ramme den, men problemet er jo, at han kan ikke dække af på den.
det er altså vildt godt spillet her af Isak. Det med vilje, han lavede den der langbald for kort i første omgang. Og så kom den ned bagfra, og prøv at se. Ja, Johnny kan måske lige se den der bal der. Ja, så laver han fire, og så skal rød om bagved og dække af. Den er for blød. Ja, det var jo ikke planen det der, men hold da op, at det giver mange point her. Scorer tungt, Isak. Det er svært for Johnny at følge med her. Ja, igen. Altså, Johnny han forsøger at dække af, men det lykkes ikke for ham. Johnny er som sagt den stærkeste kejlespiller, vi har. Og hans problem her er, at det er ikke hans spil. Igen, Blejl og Mirakler, som ikke helt lykkes. Her kommer han faktisk til at give Johnny en langbald. Fornuftigt, han prøver at dække af. Men han får kun 2 point. Det er lige tyndt nok. Han er altså 14 point bagud nu, Johnny. Det er meget. Det er helt utroligt. Det er jo ligegyldigt, hvad der ligger. Så bryder Isak et eller andet ud af det. Det er altså... Det er faktisk en uhyrelig god kamp, det her. De spiller rigtig godt, de to her. Men det er helt klart, at Isak han har... Og det er derfor, han er så meget foran. Han har helt klart det taktiske overspil. Eller det taktiske... Den taktiske overhånd. Ah, super spil her, Johnny. 2 pinde op og blejt, altså 8 point her. Ganske udmærket. Men problemet er, at han hele tiden kommer til at lægge for godt op. Det er måske ikke så sjovt, at den langbald her. Det ligger tæt på banden, så han skal lige passe på. Nu laver han rødt også her. Ah, hvor er det flot. Og prøv at se, det er jo næsten ligegyldigt, hvad der ligger. Så vrider Isak en masse point ud af det. Som sagt, det er en virkelig god kamp her. Indtil videre. Ja, han er frygtelig bagud her. 22 point er han bagud her. Det er meget i skummer, selvom det er til 70. Ja, det er også helt vildt godt spillet af Johnny her. Han redde 8 point ud af et rigtig dårligt oplæg. Så skal han i tænkeboks her, Isak. Uha! Og de kommer fra alle sider deroppe i kejlerne. Øha. Ej, det var selvfølgelig ikke specielt heldigt, at den lige fik. Men det er jo risiko, når man støder så hårdt. Og sådan en vild flyvende hvid bal, der lige kommer hen og puffer rød i hullet. Det ser man altså... Det ser man indimellem. Altså, man kan sige, hvor farligt det er. Og støde hårdt her. Altså det er jo det, der man kunne se, de hvide der, de begge to kom op i kejlerne. Hvis den ikke var gået i hul, så havde der været mange point jo.
Han misser langballen her. Det har vi set. Det har han også gjort før, Johnny. Og det kan koste ham dyrt. Prøv at se stillingen. Han var 22 bagud, og nu er han 2 point bagud. Det er jo samme som fuldstændig lige. Meget spændende her. Jeg får lige fået 4 point ud her. Ja, den ligger også ganske udmærket her til Johnny. Man får svært ved at lave rødt her. Flot point her, men spørgsmålet er, om Isak ikke kan snitte den der tyndt til en sværbold. Det er ikke det nemmeste. Ja, prøv at se der. Hvor skal røde hen? Nå, der er styr på tingene. Det må man sige, det var maksimalt. Meget vigtigt tidspunkt for Isak at få lavet 10 gode på en sværball. Det er godt nok ikke normalt. 4 pinde hul. Hold da op. Johnny, der ligger en langball her. Han har ikke rigtig lavet midterstriben endnu. Det var lige før, den her ryddet det hele. Den forreste pind, den stod og vippede, men... Og den kunne godt være faldet over i den sidste pind. Meget tæt på, han laver 10, men hold da op, hvor er det tæt her. Johnny var langt bagud på et tidspunkt. 22 point, men så lavede Isak en fejl, og Johnny spillede godt. Meget spændende her. Lidt ud at svømme med rød her, men prøv at se igen her ud af en svær højspids her. Og så lang kort bande, der får han lige vredet nogle point ud. Det er lige før, han kan vinde på det. Altså, Johnny kan lukke med en 12'er her. Men det er ikke nemt. Ja, det synes jeg er ganske udmærket med 6 point her. Men nu skal vi se. Ja, der går nok spænding på rangen, fordi det lykkedes Johnny at lægge noget rigtig møje op. Den ligger alt for tæt på hullet, den der over til højre. Så hvad pokker skal Isak gøre nu? Fordi hvis han kommer til at lægge godt op her, så mangler Johnny kun 6 point. Og det er altså ikke ret meget i skummet her. Vi skal jo lige hilse at sige, at de spiller jo på et noget mindre bord end et Karl, eller for den sags skyld Karambolebord, som man normalt gør i Unionen. Jeg mener, det hedder et halvmatch, det her. Så er der en chance her til Johnny. 66-66. Begge spillerne mangler 4 point. Det er totalt drama her. Ja, det er ikke nemt. Ja, stærk spillet. En nakkeball. Hvad med rød? En kegle, der står og vipper. En dingler, som det hedder. Ja.
Ja, vi må sige, som den lå der, at han fik lavet de sidste fire. Ja, selvfølgelig var han heldig. Han var uheldig, at de gik hen og klappede og sendte rød op omkring Kejleren. Det kunne være gået fuldstændig galt her. Der skal altså, det kan man se her, der skal noget held i sprøjten også. Nogle gange i skummer, at rød ikke forvilder sig op og enten går i kejler eller i hul og laver gale. Så selvom han var heldig her, Johnny, så var det godt nok stærkt lukket. Flot sæt, og det var et sæt, hvor han var bagud meget, som han fik vendt. Meget stærkt spillet af Johnny. Ja, se igen her. Det er totalt skævt. Det er altså de der svagestegn. Måske Kejler-spiller, han har forsvarsspiller, han har i forhold til skummer. Det kan man ikke tillade sig i skummer og misudlægge. Ah, det var tæt på, at der var blegt her. Men prøv at se. Isak, han er iskold. Han laver midterstriben. Det er det, Johnny har svært ved. Og jeg må sige, at Johnny, han spiller meget intelligent skummer, meget taktisk. Forsøger at lave blegt her. Ah, fantastisk godt lavet. Men vi må sige, at selvom Johnny Hansen er en fantastisk billedspiller, det er der jo ikke nogen som helst tvivl om, så er det Isak, der er på hjemmebane. Det er hans spil, det her. Han er vant til de der ting, der ligger. Der skal han ikke ud og hakke til den åbenbart. Forsøger at altså, tage de fire point, og så prøver at lægge noget dårligt. Og den ligger umiddelbart ikke ret godt. Ja, han fik jo ikke lavet noget her, Johnny, og det kan altså blive dyrt. Prøv at se, hvor han spiller her, Isak. Får lavet 8 point og får dækket af. Det er altså godt nok. Det er ikke bare pænt skummer, det er fremragende, det han laver, Isak. Tæt på, at han får lavet nogle kakler her. Han er bagud med 6, men det er altså Isak til at støde nu. Tørbanen her. Ja, han forsøgte at dække af, men spørgsmålet er, om Johnny kan se den der. Hvis han kan lave underhånds og rødt her, så er den god nok. Det kunne han åbenbart ikke, men det der, det er også snedigt, ikke? Altså lige at få nappet de fire, og så længe en ball, der er dækket af. Nogen selvfølgelig godt nok fornemmer rammen for Isak her, men spørgsmål, om man overhovedet kan score noget her. Ja, altså det er jo helt vildt, som han spiller Isak. Altså selv ud af sådan en rigtig dårlig position. De fleste ville måske lige have overvejet en eller anden måde med lige at lave blegt og et eller andet, men han får lavet 6 point her. Spiller stærkt, Isak. Det må vi sige. Ja, også godt tænkt at dække af her, men den er for billig. 2, det er ikke nok.
i det her spil. Han er 10 bagud. Seks fornuftige her, og forsøger at lægge dårligt op, men spørgsmålet er om, altså den ligger stadigvæk for godt her, der er måske en langbald, men okay, det er meget skæv vinkel, så, eller måske en højspids, eller kvart, eller et eller andet. Se, hvad han finder på i højspidsen. Ej, hvor rammer han bare godt. Prøv at se der, han laver lige 6 point her, og så dækker af. Han spiller usædvanligt stærkt, så vores gode ven Isak der, det er altså en af de tunge spillere. Hver gang Johnny går til bordet, så er der problemer, stort set. Nydelig. Langbald her. Godt lavet af Johnny, og det er vigtigt for ham at få lavet noget her. Og den ligger bestemt ikke for godt her. Spiller nok en kvart her. Ja, prøv at se, han rammer jo bare det hele. 10 gode der. Og så er Johnny bagud med 18. Ja, det er en hård mand. Vores ven her, Isak Reinshøj, det er rigtig, rigtig flot skummer, at han får leveret. Og det er jo ikke fordi, Johnny spiller jo bestemt ikke dårligt. Men hold da op, og har han svært ved at følge med her. Ja, hvis han havde fået fat i hvid der, så har det også givet mange point. Men se, nu ligger det altså rigtig, rigtig svært for Isak. Den er godt nok dækket af her. Her for et oplæg. Han kigger på en tværbær. Ja, i øvrigt godt dommerarbejde her. Inde ved bordet og kigge meget nøjagtigt for, om der er bal eller kejle først. Det er jo en stor forskel i, hvor mange gale der er her. Var der så 4 gale? En lille håndtrækning til Johnny. Nu spiller han 5-bande. Ja, helt perfekt. Men spørgsmålet er, om han ikke lægger for godt op. Ja, hvis spørgsmålet er, om Isak kan komme til at støde den her. Så han er nødt til at bruge banden. Jeg forsøger at lægge dem parallelt her. Rigtig smart spillet af Isak. Han gør det rigtig svært for Johnny her. Og det er utroligt spændende her. Altså, Johnny er bagud med 12. Men den af de to spillere, der først får fat i den hvide, han støder på nu. Spørgsmålet, er den hård nok til at dække af? Ja, det var den. Perfekt spillet af Johnny her. Men den er de to, der først får fat i den hvide der, nede ved kortbanden. Så ligger der altså rigtig mange point, fordi den anden hvide ligger inde i kejlerne. Det giver jo 4. Ja,
Ja, det var ikke meget galt. Og han får skubbet hvid helt ned den anden ende, så det er rigtig svært for Johnny. Ja, det ligner jo en spids, men på det første er der enormt stor afstand. Måske knap så meget, fordi det her det er et halvmatspor. Han vil en forbande. Nej, han vælger at dække af. Ej, hvor er det godt lavet, Johnny. Han strider altså rigtig godt imod. Nu kan han støde direkte. Det havde Johnny ikke tænkt på. Og der er blejt. Og se, han skal styre rød fri af kejlerne her. Ja, og den er dækket af. Ja. Det blev altså Isak, der vandt det taktiske slag her. Prøv at se, den er dækket af, og han er fører med 16. Det ser rigtig godt ud for Isak her. Ikke specielt heldig, Johnny, at han ikke får blejt her. Hun er også med 2 point. Åh. Endnu værre. Der er muligheder her for Isak. Faktisk 2 gode muligheder. Der er både langballen her, hvor han kan lave blejt også. Så han rammer den rigtigt. Og den anden mulighed havde været spidsen, der også havde givet blejt. Han vælger, prøv at se, hvor nemt han har ved at lave midterstribe. Jeg mener faktisk ikke, ja, har måske, John har måske lavet midterstribe en enkelt eller 2 gange, men der er Isak altså mere sikker. Han vælger ikke at gå efter blej, han vælger at dække af. Han så går rød i hul. Og hvid også. Det er altså 4 gale. 4 point til Isak. Nu er jeg bange for, at løbet er kørt for Johnny. Bagud med 24, og Isak mangler kun 8. Det ligner helt klart, at det sæt her er tabt for Johnny. Så får vi et udlæg her med det hele. Ja, og vi må sige, at den var godt nok billig. Man kan måske kritisere Isak lidt for her, og altså han kunne godt have spillet vildt her, og så simpelthen gået efter at lukke. Han er så langt foran, at der var ingen grund til at være så defensiv her. Han manglede kun 8 point. Så der kunne han godt have lavet et hårdt stød i udlægget her, efter min mening. Meget snedigt her. Han laver bare de 4. Nu mangler han kun 2. Og Johnny, ja, han er jo nærmest kun halvvejs. Meget overbevisende sæt af Isak her. Ja, ind og tage midterpinden, og så dæk af. Ej, det er rigtig flot spillet af Johnny her. Men det er godt nok oppe på bakke for ham, for Isak, han mangler kun 2. En enkelt pind. Det er kun et spørgsmål om tid, før at Isak han lukker det her. Men det er også helt vildt så godt, han spiller Isak. Ej, hvor er det godt lavet. Meget svær ball, han får lukket på her. Meget overbevisende sæt til Isak. Johnny fik ikke et ben til jorden her. Bliver holdt fuldstændig nede. Isak, han spiller meget, meget taktisk. Rammer dem
helt vildt godt, og så dækker han rigtig meget af, og så holder Johnny ude af spillet. Helt perfekt skumær. Det er en rigtig, rigtig, rigtig god kamp her. To rigtig dygtige spillere. Men hvor man også må sige, at Johnny er på udebane, det er ikke hans spil, det her. Ja, der er så 6 point her. Og igen, ideen i udlægget er at dække af. Rigtig god stemning her, og masser af tilskuere. Meget populært. Og igen, det koncept der med at altså, Unionen har udpeget 8 spillere, som spiller en af dem i hver eneste 8. finale mod 8 spillere, som har kvalificeret sig, og der har været rigtig run på. Alle de bedste skomagerspillere i Danmark er med her, eller har været med i kvalifikationen, fordi der er rigtig gode præmier her, og det er det er noget, som skomagerspillerne, de går utrolig højt op i. Det er jo de der pengepræmier. Der kører sådan en cirkus, hvor folk de giver et gebyr for at være med i en skomagerturnering, og så er der så pæne præmier til dem, der vinder. Eller kommer langt i turneringen. Her var endelig en langbal for Johnny. Godt lavet. Men i den her turnering, det her setup med Unionen og sponsor og så videre, der er der rigtig, rigtig gode præmier. Så det er meget attraktivt at kunne vinde den her turnering. Ja, prøv at se der. Så laver han bare 10. Han spiller altså rigtig stærkt i sig, det må vi sige. Flot kamp, har vi sagt flere gange, og det er det bare, og det bliver ved med at være, åbenbart. Så er han foran 2-1 i sæt, Isak. Han mangler altså bare et sæt her. Og er specielt heldig, Johnny. Den kunne godt have givet nogle kejler, hvis ikke de havde klappet. Men forløb er Johnny altså med her. Det er fuldstændig lige. Og den ligger ikke godt her til Isak. Han har store problemer med at finde noget. Han kan måske lige vride kvarten her. Nej, det, ja, en enkelt pind fik han. Og det var det, der var ideen, det skulle dækkes af. Typisk i skummer, at han forsøgte at spille både kejler og rødt og misser begge dele. Og det ser man altså tit. Ja, spørgsmålet om den blev dækket af her. Sjov situation. Dommerne er nede og konstaterer, at der var rødt. Helt perfekt stød af Johnny Hansen. Midterstribe og rødt. Og den ligger der godt nok noget træls her, når de ligger så tæt på. Men ja, alt for god vinkel her. Nu får Johnny altså noget at kigge på. Han er godt med den her gang.
igen. Det berømte blegt af mirakler. Det lykkes ikke. Han får kun de fire. Der ligger altså også noget her. Hvis han går ind og rammer hvid på hvid, og så ind i kejlerne. Ja, og det gjorde han. Og kommer den anden også. Hvor han høster her. 12 gode. Ja. Det var vigtigt for Isak. Selvfølgelig, det var så den type stød, hvor han overhovedet ikke har styr på, hvad der ligger bagefter. Kejler er blegt. Ja, han misser det blege, men... Ja, Johnny er kun fire bagud. Føler fortsat rigtig godt med i det her sæt. En kiks her. Ja, det er jo vigtigt. Det har vi godt nok ikke set ret tit. Meget overraskende Isak her. Har jeg spillet nærmest fejlfrit. Igen, blegte mirakler. Fuldstændig lige her, 42-42, og den er ikke super morsom for Isak. Hvis han spiller på den hvide til højre, der så skal han spille hen over den anden hvide. Ah, der var åbenbart plads. Ah, for lige mulet. To pinde her. 8 point. Lige nu er sættet herinde i afgørende fase. Isak mangler 20 point, og Johnny mangler 28 point. Den er ikke super morsom her. Nu spiller han en spids. Ej, hvor er det godt lavet. Frem, ravende spil her, Johnny Hansen. Han styrer rød rigtig godt her. Og lagde også noget svært noget op til Isak. Det var helt perfekt af Johnny her. Han kæmper godt, det må vi sige. Ja, nu er det lidt svært. Altså, han får lavet 4 point her, Isa, og han fik lavet rødt. Forsøger at lave blind her. Perfekt spillet. Det er godt kommet igen her, Johnny. Fuldstændig lige. Vi får en rigtig, rigtig spændende afslutning på det her fjerde sæt. Altså, hvis Isak vinder, så vinder han jo kampen. Og hvis Johnny vinder sættet her, så skal vi ud i femte afgørende sæt. Hver eneste point herfra er dyrebart. Ja, vi ser, om han kan lave midterstriben. Og det kunne han. 10 gode her. Superspil af Johnny Hansen. Ej, hvor er det godt lavet. Og nu er der altså Isak, den er så pivåben her, men han er bagud med 6. Og Johnny mangler 6. Det er spændende her. Whoa.
er det også godt lavet her. Det var så tæt på, at han fik lavet de 12, han manglede. Og hvad så, Johnny? Kan du lave 6 point her? Det er ikke umiddelbart nemt. Hvor er det tæt på. Hvor er det tæt på, det der. Det er jo millimeter fra, han havde ramt den anden hvide. Så har han lukket her. Men prøv lige at se en stilling her. 68-68. Begge spillerne mangler 2 point. Ja. Ja, og hvor skal de komme fra? Den er godt nok fuldstændig åben her, men... må han ikke have lavet spidsen her? Ja, det gør han. Og rød går ikke i hul. Kampen er forbi. Vi må sige, en fremragende kamp, som, hvor John Hansen virkelig viste, hvor dygtig han er. Men omvendt, man må sige, Isak i perioder var dominerende. Og det var tæt på her til sidst. Godt lavet af Isak, den sidste her. Ja, vi skal se en 8-delsfinale her i Skomager Masters. Spillerpræsentation af René Henningsen fra den danske spillerunion. Ham skal vi nok lige præsentere lidt nærmere. Og her får vi så Skomager-spilleren, Stenar Marskov. Ja, det er Stenar, der ligger ud. Og som i alle de andre 8-dels finaler, hvor det har været med nogle spillere mod en... en, der har kvalificeret sig gennem Skomager og kvalifikationsturneringerne. Så er det Stenar, der er favorit, men vores gode ven, René Henningsen, ham skal vi lige have rundet. Jeg har forsøgt at lave rødt her. Rød går i hul. Han laver 2 gale. Vores ven, René Henningsen her, han er all-round-spiller inde i unionen. Han er rigtig dygtig til at spille trebande karambole. Har været dansk mester i kejlebillard, og så vidt jeg ved, og er en uhyre stærk femkejlespiller. Og specielt det sidste femkejlespillere der, det minder utrolig meget om Skomager. Så spørgsmålet er lige, om vi ikke får set noget god Skomager fra René Henningsen her. Og vi skal så selvfølgelig lige med det samme sige, at selvom fem kejler minder meget om Skomager, så er det altså ikke lige helt det samme. Fem kejler tenderer til at være meget mere defensivt, mens man kan sige, at i Skomager, hvis man ikke får produceret noget, så taber man. Man ser allerede her rigtig godt lavet. Og typisk Skomager-spiller, han ser straks, at der er en nakkeball her. Og den rammer han bare fuldstændig perfekt. Ja. Allerede en rigtig god start for Stenar her. Han kigger på en fembande her. Ja, den ligger faktisk ganske fint. Hvis han ellers kan hitte ud af bordet her. Ja, det kunne han ikke. Det er jo et bord, der lige er blevet stillet op til specielt til lejligheden. Og det vil sige, at der er spredt nyt klæde på. De bliver lidt lange. Og det snød altså René Henningsen smule her. Fik ikke lavet den kort nok.
Ja, den ene mulighed, den til venstre, der spiller en højspids, og så måske kunne lave noget plejt, men den er for svær. Han spiller kvarten her. Forsøgt måske at spille blegt, og så få en af de hvide ind i kejlerne her. Svært at sige. Ja, jeg tror, han spekulerer lidt i at lave rødt også her. Men god start for Stener. Pænt foran her allerede fra starten. Arne Henriksen har ikke rigtig fået scoret så godt. Her ligger altså til gengæld en god bal. Tværbal og rødt. Ja, den gav rigtig godt her. Så fik han virkelig lukket noget af hullet. Arne Henriksen er rigtig pænt stød. Og også slipper godt fra det. Den kan laves her, men man kan se her, altså, de ligger parallelt med kortbanden, så er det altså for en forbande. Ja, den rammer han altså godt. Går godt nok ikke plejt med, der var en pind i vejen, men det var super stød her af Stener. Spiller en spids her, og den skal rammes rigtig godt. Ja, det er ikke præcis nok, men han får den dækket af, og det var vigtigt. Igen en situation, hvor der ligger en hvid derinde på midterpinden. Det vil sige, den er de to spillere, der får fat i spillet. Der ligger mange point derinde. Så det er meget taktisk lige nu. Det er Sten, jeg allerhelst vil, det er at lægge dårligt op. Det gik helt galt her. Der var rødt også. Det var 6 gale, altså 6 minus. Han går til René. Og så er han faktisk kommet tilbage efter en rigtig dårlig start til René, hvor han slet ikke fik scoret nok. Så er det lige nu. Nu prøver han at spille en højspids her. Det er svært. Tæt på. Og får han ikke dækket af? Vi kan jo se herovre til højre, der sidder vores gode ven Tage. Med brillerne der, eller forrest række, formand for Grøndal Billardklub. Den stærke Trebande Kambolo-klub i Brøndshøj. Ja, René, han har fået problemer her. Igen, det er stadigvæk det her taktiske spil om, hvem der får fat i den hvide, der er ude på bordet. Så ligger der rigtig mange point. Så tabte René slaget om det. Ramte den ikke ordentligt her. Og så er der bal i hånd, og det vil sige, at nu er der en rigtig god mulighed for Stener for at lave en 6-8 point her. Måske endda 10. Ja, spørgsmålet om det ikke med vilje, det han laver der. Han tager de to der, og så dækker af.
Det tror jeg faktisk, at det var med vilje. Virkelig godt forsøg af René her. Og prøv at se, hvor flot han får den lagt ned i kort bande. Det er et rigtig, rigtig flot forsøg af René her. Kæmpe fejl af Stener. Altså, det med at den gik i hul, det var med vilje, men rød skulle have været nede bagved og dækket af. Så René. Så er det din chance for at komme med 10 bagud, og ja, han kigger på spidsen her. Helt perfekt. Helt perfekt. Men han får ikke dækket af. Så er de lige. To meget forskellige spilletyper her. Altså en ting er, at det her jo selvfølgelig er Steners spil. Han er den ægte skummer spiller. Og det kan vi se her for eksempel. Jeg røver tæt på hullet, men det er den risiko, man har, når man støder så hårdt. Hvor han spiller godt her. En 12'er. Rap den helt perfekt. Og som sagt, altså sådan en 12'er der, det kan godt være meget afgørende i et spil. Ja, 6 fornuftige her. To meget forskellige spilletyper. Altså, René Henriksen er sådan ualmindelig velovervejet og rolig. Og Stener, han virker virkelig, som om han er pumpet op her. Meget energisk. Ja, vil godt have lavet rødt her også. Ja, han er forud med 10 her, Stener. Ser meget fornuftigt ud. René Henriksen skal lige hive et eller andet og specielt op af posen for at få lukket hullet. Ja, den er lidt tricky her, fordi han kan godt vælge at spille blind, men det gør han ikke. Han snitter tyndt her og spiller en langbal, tror jeg. Ja, det er det, han gør. Nej, han snitter og laver blight. Så går rød i hul. Det er en katastrofe. Det er en kæmpe katastrofe. Forsøgte at dække af, men fik ikke styret rød bal udenom hullet. Det var så 6 point til Stener, og nu er han, lige det ene stød der, det kunne godt være hele forskellen på første sæt her. Jeg kan jo ikke undgå at lave 4 point her. Jeg er lidt ude at svæve med rød, men 60-40. Stener mangler 10, René mangler 30. Det ser rigtig sort ud for René her.
hold da op. Han spillede jo kvarten helt perfekt, men fik ikke det røde med. Og den er alt for god, den spids her. Der ligger en hvid dernede og venter. Ja. Så fik han... hvor skal rød hen? Ja. Og der var han godt nok heldig. Det var helt unødvendigt, at det skulle spille så farligt. Men han fik lavet de 10 der, som var nok til at vinde første sæt. Faktisk meget overbevisende første sæt til Stenø her. Ja. Ikke helt perfekt. Kun 2 i udlægge her. Ja, prøv at se der. Det er bare helt perfekt. Ja, unionsspillerne har kæmpe problemer med skummer af spillerne. Det så vi lige et eksempel på her. Det var super godt spillet af Stenø her. En god 8'er fra René, men en af dem, hvor han ikke dækker af. Ja, prøv at se, helt perfekt. 3 pinde og rødt. Helt optimalt. Ja, den er ikke tosse. Kejler, og så ligger der noget blegt dernede måske. Ja, det var jo helt klart ikke godt nok. Spiller meget taktisk her. Dækker af på den ene hvide, og lægger den anden parallel med kortbanden. For at gøre det rigtig svært for Stenø. Og han fiser rundt om bordet. Han er utrolig energisk. Han har slet ikke den ro, som René har. Han får lige klemme 4 point ud her. Der er en mulighed for at spille blegt her, og så håbe på, at de render op i keglerne. Ja, han forsøgte at spille langbal, og så med rødt. Men det, han ikke laver striben der, det er lidt dyrt. Det er et rigtigt tilløbsstykke her. Masser af tilskuere. Godt spillet af Stenø her. Taktisk. Tager lige de 4 point. Det er jo ikke voldsomt meget, men dækker af. Og det, altså det med, at der er mange tilskuere, det er åbenbart rigtig stor succes. Det koncept her med, at unionsspillerne, de stiller op mod de bedste skomagerspillere. Og selvom det er lidt unfair konkurrence, fordi der er måske nogen, der kunne tro, at folk, der spiller i unionen, altså er medlem af billardklubber, som kører rimelig professionelt, burde være noget stærkere end de her skomagerspillere, som spiller på værtshus. Men der tager man fuldstændig fejl. De er bare super skarpe, de her skummere spillere.
Så det er faktisk unionsspillerne, der har kæmpe problemer med at klare sig. Ja, kigge lige på nakkerballen, men han tager den åbne ball. Skal han lave blejt her? Det fik han ikke gjort. Den kom for tyndt på. Jeg prøver at se, hvordan han spekulerer i at dække af. Smart spillet her af Stene. Der er faktisk mulighed for at spille en kvart her. Altså rundt i tre bander. Lang, kort, lang bande. Han kan bare faktisk spille begge veje rundt. Men hvis han spiller den her vej, så kan der ligge mange point, hvis han rammer den godt. Perfekt spillet her, René. Superstød. Superstød. Men den ligger måske for godt her. Ja, det var så en billig udgave. Ja, Stene er lidt foran her. 30-22, men det er ikke mere end... Hvordan han kan lukke hullet i et enkelt stød. Der ligger for eksempel kvart her måske med... det er nok svært at lave blejt her, men... ja. Det ligger også en kvart der på den anden. Fire point der, det er jo ikke helt nok. Det er tydeligt en kæmpe stor forskel på de to spillere, ja, i forhold til hvordan med at være rolig og velovervejet. Ja, vi kunne godt have lavet rødt der, men det misser han, men han er foran med 10 her, Stener. Ja, 4 point, og spørgsmålet om han fik dækket af her. Det gjorde han. Ja, det er jo ligesom fornemt for Stener at lave de fire der. Ja, 40-30, det er slet ikke afgjort endnu. Misser midt af striben her. Men den er ikke så sjov dernede ved hjørnet. Rigtig ubehageligt oplæg her. Hans problem er, at han skal støde hen over hvid der. Det slap han da sådan set jo rigtig godt fra, fordi den ligger godt, og det er ikke sjovt til René her.
kan også spille rødt. Ja, og se, sådan noget der, der ser vi så Rennes evner ude i trebande karambole. Det fik han lige brugt der. Det var super godt lavet. 6 point fik han vredet ud af en rigtig dårlig stilling. Ej, og så laver han en kæmpe fejl her, Stener. Det var skidt spillet. Og så er det lige pludselig blevet her lige. I stedet for 40-30, så står der 40-42. Fuldstændig lige. Han spiller på den måde for at dække af. Rigtig godt lavet René her. Det er ham, der har overhånden lige i øjeblikket. Hvor er han heldig her. Altså, han spiller jo på at lave rødt. Og måske også at puffe den der nummer 2 yde ind i kejlerne, men jeg er heldig med, at han ikke får lavet nogen, får væltet nogle kejler med rød ball her. Men han fik ikke scoret, og det er René, der styrer lige i øjeblikket. Det ligner spids og rødt. Helt perfekt. Helt perfekt. Og ikke nok med, at han får lavet 8 her. Han får også lagt noget svært op til Stener. Det er rigtig godt spil af René her lige i øjeblikket. Typisk Omaer-spilleren der, han er stensikker i de der langballer. Rigtig godt ramt. Den var ikke, det var ikke den nemmeste langball. Men den er ikke helt dækket af. Ellers godt kommet igen af Stener her. Bagud med 8. Misser. Han skulle have lavet midterstriben der. Men okay, han får jo lavet jo 6 point her, og mangler nu kun 8. Og Stener, han er altså godt bagud her. Så at dække af her. Og det er ikke meget galt, at det lykkes for ham. Varmt han den godt. Super spil af René. Og så er der lukket. Rigtig flot sæt her af René Henriksen. Som sagt, hans baggrund i femkejler, det gør altså, at han har nogle muligheder for at ligesom præsentere sig her. Så det bliver så 1-1 i sæt. Ikke det bedste udlæg her fra Stener. Altså, de ligger stort set alle sammen ud på den måde der. Altså, jeg spiller en underhånds og lægger rød ind midt på.
Og en er selvfølgelig at lave midterstriber og bleg, og så lægge en bal, der er dækket af. Ah, det er godt lavet her. Meget fint spil af René Henriksen. Det er godt lavet, ikke? Og en mere der, pind mere der. Ja. Fremragende. Den ramte han rigtig godt, Stener her. Ramte han også rigtig godt her, René Henriksen. Mange af unionsspillerne har svært ved at lave de her langballer, som er, altså hvor man laver midterstriben, og måske typisk en af de to yderpinde. Og så lave 6 eller 8 point her. Det gjorde han her, René. Det var ikke det, der var planen der, så... Han slipper meget godt fra det. Selvom han ikke har noget som helst kontrol over, hvad der lå. Den kan han dårligt komme til at støde, den der. Igennem keglerne. Nogle gange kan man godt lige lægge køen, sådan at der lige er ligesom hul igennem keglerne, men det kan han ikke rigtig her på den der. Han er nødt til at gå efter den anden. Og den ligger helt vildt skidt. Jeg får alligevel reddet 4 point ud af situationen. Ganske udmærket. Fordi nu er det jo ikke så populært mere skummager, som det var i gamle dage. Der var der nærmest skummagerbord på hver anden værtshus i Danmark. Det er det jo langt fra i vores dage. Men skummager er jo stadigvæk populært spil. Hov, hvor skal rådet hen? Hvor er en heldig her. Måske specielt i København, hvor man så i moderne tid er begyndt med de der turneringer. Hvor spillerne giver et indskud, og så går indskuddet til præmier. Og værtshusene får god omsætning. Det er et tilløbsstykke, og der kører sådan en hel cirkus i København og også andre steder. Hvor skummagerspillerne vandrer fra den ene turnering til den anden. Vi kan i hvert fald sige, også en kamp som den her. Og så Sten er ikke nødvendigvis en af de allerbedste skummagerspillere, men han er stadigvæk god nok til, at René Henriksen... han er uheldig her, så der ikke er blevet. At René Henriksen har problemer med ham. Så højt er niveauet i skummager. Det er fremragende. Rigtig godt vredet ud her af Stener.
Det er som sagt en 8. dels finale her. Og det er kupsystemet, det vil sige den, der taber ud af turneringen. Og sådan er det hele vejen igennem. Og det her, det er faktisk den sidste 8. finale. Godt lavet her, René. Superspil. Det var ikke meget galt, han havde fået midterstribe der. Men det er altså den sidste, altså den 8. finale, der bliver spillet her. Og indtil nu er det gået sådan, at af 6 gange har skummerspilleren vundet over unionsspilleren. Og kun en enkelt unionsspiller, nemlig Allan Sørup, har formået at vinde sin kamp. Så René Henriksen er det sidste bud fra unionen om at få en spiller med i kvartfinalerne. Så skummerspillerne har gjort det rigtig godt og har trynet unionsspillerne ganske eftertrykkeligt. Altså, jeg skal også hilse at sige, at lige specielt Allan Sørup, som unionsspiller, tidligere dansk mester i Kejler, og rigtig dygtig fem Kejler-spiller, han er altså meget vant til at spille skummer. Så han er i virkeligheden også halv skummer-spiller af opdragelse. Uha, der misser han her. Det var alt for lidt, den gav. Der skulle have været midterstribe og rødt. Det fik han ikke. Jo, som skummerspillerne har gjort det rigtig, rigtig godt. Næsten ryddet hele bordet. Her i 8. finalerne. Typisk skummerspillet. Der var 4 stykker, dækker af på den, og så lægger han sådan en flad en dernede i den anden ende. Og det er svært for modstanderen at komme til. Ja, der ligger tilsyneladende en langbald, men den er ikke morsom. Et kiks her af René Henriksen. Jeg tror, han forsøgte at spille spidsen. Nej, der har været Kejler og Blejt. Ja, og der kan vi se forskellen. Han laver den bare stener. Rigtig godt spillet her. Og lægger en svær bal til René. Det var så til gengæld super godt lavet af René Henriksen her. Han får lavet 6 point og får dækket af her. Og det er helt lige. Ja, det er meget lige sæt det her. Den der kvart der. Det er sådan nogle stød der, når man ikke får scoret, det kan koste dyrt i den anden ende. Smart spillet her, Stener. Kun 4 point, men prøv at se, den ligger rigtig skidt her. 4 point er dækket af. Rigtig god opskrift.
Ja, han spillede åbenbart for blødt her, fordi han skulle have sørget for at få 4 point her. Ja, den er lidt tricky for Stener her. Vi ser, hvad han finder ud af. Ej. Det er jo ligesom om Stener mere eller mindre afgjorde det sæt her med den flotte 12, han lavede der. Men René, han er 16 bagud her. Det er måske for meget, ikke? Det er en fejl, han laver her. René, han ville have proppet den ind i hullet. Fordi den der, den ligger lige pludselig godt. Sværbald og rødt. Det er lige før, han kan lukke her. Ja, det gør han. Bare en stærk spillet, godt ramt af Stener her. Så overbevisende sæt til Stener her. Han var klart stærkest i slutspurten her. Og så den tredje sæt der, hvor de er lagt ud med 1-1. Det er meget afgørende, at Stener, han er foran 2-1. Mangler kun et sæt. Og omvendt, René, han skal vinde resten af sættene her. Her den er brændt. Her det er skidt udlæg. Alt for hård kommer frem. Ikke godt. Ja, og Stener, han høster bare 10 point her. Ja, prøv at se, hvordan han... Altså, det er to meget forskellige spillestiler, de to er. Og Henriksen går over og kigger. Det kan Stener også godt finde på, men tit så Stener, han er med den type, og han går og laver her. Skal den ikke i hullet, skal den? Nej. Og Stener, han nærmest står på mere typisk skummer, men han står ved sin røde bal, og så står han og kigger der helt ud derfra, i stedet for at gå rundt og kigge lidt. Sjov vinkel her, vi kan se det der. Ja, prøv at se der. Det er en rigtig skummer spiller. Rigtig svært oplæg, og så laver han bare 12. Wow, det er svært at følge med for René her. Superspil. Han havde ingen mulighed for at lave rødt eller blegt, men han får væltet 4 pinde her. Det er fuldstændig optimalt. Og den ene hvide er dækket af, så... Det var godt stød her, René.
noget tilfældigt, men slipper godt fra det. Forsøgte selvfølgelig den sædvanlige plejde med Rakler. At to hvide rammer hinanden, og så miraklet er, at man ikke rigtig ved, hvad der sker bagefter. Ja, tilsvarende her. Ja, det er jo farligt at spille på den måde, fordi man kan komme til at lægge alt for godt op. Og vi har set i flere kampe, at, at stilen den er blandt de allerbedste skummerspillere, det er, at man går rigtig, rigtig meget op i og dække modstanderen af, altså holde ham nede. Ja, fik blejt også. Det var perfekt. Han spiller stærkt stener. René, han skal hive noget op af skuffen for at kunne følge med her. Jeg fik ikke midterstriben med, men stadigvæk 4 point her. Nu får han 12. Ja, jeg kan vi rigtig se, hvordan han er en femkejlet spiller. Altså, der bliver virkelig tænkt over tingene, når man spiller femkejler. Det gør skummer af spillerne knap så meget. Det er mere, skal vi sige, intuitivt, men ja, en misser her. Men omvendt må man sige, at ja, en gentagelse af skummerspillerne har klaret sig helt fantastisk. Det har været meget overbevisende med en enkelt undtagelse i Erling Sørup. Så har skummerspillerne fuldstændig domineret turneringen. Jeg ville godt have haft vej med, men ja, vi kan se, at Stena han er interesseret i, om den er dækket af her. Jeg er nede og kigge en gang til her. Igen et eksempel på, hvor meget han tænker sig om her, René. Den ramte han bare super, super, super godt. Ja, selv dommeren, han banker i bordet der, altså. Den ramte han bare rigtig godt, og fra at være nærmest ude af sættet, så er han kun 6 point bagud her. Nu er det altså til at have med at gøre. Vildt godt spillet af René her. Ja, får alligevel at lave 6 her. Man er også med 4 point her. Han er langbald. Det ligger godt nok noget ude i siden her, så den skal rammes godt. Her rød da, den så godt nok giftig ud. Der var han lidt heldig her, vores gode ven. Ja, han sidder tungt på det. Stener mangler 14, og René han mangler 30.
stor føring til, til Stener her. Helt perfekt. 10 point her til René. Ja, han holder sig inde her. Rigtig godt stød her. Helt perfekt. Den giver ikke blejt. Han spillede på blejt og, og dæk af. Det er en tom indgang her, og det, det giver en mulighed for, for René. Det er selvfølgelig ikke ret godt her. Ja, det er helt med vilje, han laver det der. 6 point, og så sådan en, en flad en der. Det kan være, han har problemer med hullet. Altså, at han er bange for, at rød går i hul her. Og han spiller spørgbolden. Han spiller en spørgbolden 2 gange her, tror jeg. Ja, og han brænder den. Og det er jo simpelthen, fordi han var bange for hullet dernede. Sikke en stilling. 56-56. Det er godt kommet igen af René. Super spil, han har lavet. Mangler kun 2 point. Sættet er vendt fuldstændig op og ned på hovedet her. Har spillet virkelig, virkelig stærkt i det sidste stød her, René. Skåret tungt, og Sten har ikke lavet noget. Ja, god 6'er her. Så René, kan du lave de 2 sidste her? Det er ikke super godt her. Tilsyneladende er langbald, men den ligger til at klappe. Altså, jeg kan ikke få rød væk. Den giver han på. Det vil jeg mene, det er den, han skal spille. Han mangler kun 2 point. Han skal bare op og røre den hvide der, så kan han næsten ikke undgå at lave de 2. Den der, den er noget sværere. Han risikerer, at de klarer. Selvfølgelig skal han kun bruge en yderpind. Oj. Nu skal vi lige se her. Hvis der er blejt her, så tager han hele spillet her. Der er blejt. Tak for kampen. Kæmpe fejl, han laver her til sidst, René. Men altså, sådan er skummet også. Man tager en chance, og så gik det galt. Så det bliver altså 3-1 til Sten og Fangerskov, som er videre i kvartfinalen.